Hej. Hej. Så er vi her endnu en gang. Så er det mandag. Ja. Så er vi i gang igen. Og jeg vil godt lov til at sige på vores vegne, det var en sindssygt fantastisk aften, vi havde fredags. Altså, det var helt vildt. Det var helt vildt. Altså, vi det var en af de bedste aftener, vi har haft. Ja. Altså efter den uge, vi har haft med Jiven, hvor du har været så nervøs, og den har været så svær. Og den, ja. Altså, jeg kunne virkelig mærke, at det var den hårdeste dans, ja, vi har været igennem. Ja. Altså for mit vedkommende. Altså, du er ikke kommet sovende til den her, vel? Jeg siger det torsdag, selv torsdag, så var hun... Så blackoutede jeg rimelig meget, da vi var ude og rive i studiet. Så tænkte jeg, shit, jeg kan ikke huske noget som helst i fotografien. Og der blev jeg bekymret, fordi det var torsdag, og der skal det hele bare være på plads. Det skulle det gerne. Så vi var meget spændte og meget nervøse. Og meget... Ja, men jeg kunne også godt mærke på dig, at du var sådan lidt nervøs, ja, på vores det var jeg, det var jeg, fordi jeg tænkte også... Ja. Bliver det her godt, eller bliver det ikke godt? Ja. Ikke også? Og jeg var så bange for at skuffe dig også, men også for at skuffe mig selv, fordi jeg vil jo gerne, ikke? Jo, det må man sige. Men det er også det, der, jeg synes, der har været så godt kendetegnet hele den her uge, der, at selvom at kroppen var rigtig træt, selvom at dit knold derop har fuldkommen gået ud af funktion. Har lukket af for det hele, og vil ikke modtage flere informationer. Ej, hvor jeg har været frustreret. Du, eller... Jeg har gået hjem og reddet mig selv i håret nogle gange og tænkt, det er bare løgn. Kom nu, Lisa. Jeg har vist det 5 millioner gange. Shit. Jeg har været frustreret over dig, og irriteret, at du har lavet det. Vi har været ret irriteret på hinanden, faktisk. Ja. Det har været vores værste uge. Ja, det har det været. Og råbt og skrædde lidt af hinanden. Ja, vi har været lidt uvenner. Det har manglet lidt op. En lille smule. Ja, en lille smule kom det. Ja. Men det var igen det der med, nu har vi været i gang i over 10 uger. Og som jeg sagde før, det er ikke kun kroppen, der er træt, nu begynder hovedet også. Og det er ikke kun hos dig, men det er også hos mig, der begynder hovedet også at blive rigtig træt. Det der med at være kreativ hele tiden, det der med at skulle have overskud og tålmodighed og lære fra sig og sådan noget. Og lige pludselig så bliver en klunte bare lidt kortere, fordi man er lidt mere træt, ikke? Både i hovedet og i kroppen. Det gør det. Ja, det indrømmer jeg gerne. Det har jeg også sagt over for dig. Jeg var ked af, at det skete, men det, jeg tror, det er en naturlig proces. Altså, det er også sket de andre år med mig. At på et tidspunkt, så bliver man bare så... Man kommer så langt ud. Altså, så det bare er... Og det skete lidt den uge, samtidig med det kombinerede med, at vi skulle danse jarken hurtigt, danse alle. Ja. Så jeg tror ligesom, ovenpå bomben, så kom der endnu en bombe, som bare sagde... Pff. Så vi var meget spændte i fredags, men vi var... Altså, ja, det var så fedt. Kæmpe lettelse. Og direkte videre. Ja, det var tusind tak. Så... Altså, det er blandt andet jer derude, var... der er sgu i, at vi gik direkte videre. Så tusind tak for det. Det var rigtig, rigtig dejligt. Altså, jeg ved ikke, om vi havde kræfter til at... Jo, vi havde. Nej, jeg tror ikke, jeg har fundet det. Jeg er sikker på, at vi har fundet nogle skjulte sidste kræfter til, hvis vi skulle lave om det. Men det var dejligt, at vi ikke behøvede det. Så kan vi spare den til den her fredag og give den gas nu på fredag. Ja. Og vi skal danse quickstep. Men efter sidste uge, så synes jeg, at man har fået ny energi på en anden måde. Synes du det? Ja, det synes jeg. Et eller andet sted, selvom man stadigvæk er træt. Hvor er du gennem den her? Må du ikke godt komme frem med den træningslokale? Den dig. Kom jeg frem med lørdag morgen. Ja, det gjorde du. Ja, og søndag kom den også frem. Ja. Mandag har man lov til at være lidt træt. Lidt? Ja, men jeg var også ude at træne til grunde i går, og mine ben har været rimelig smule. I må lige have undskyld, men jeg tager lige... Det er nemlig... Vi glemmer engang at spise, fordi vi træner så meget, så det er vigtigt, at vi spiser, ja, og sådan noget. Så jeg tager lige en banan, mens jeg... Det må jeg undskylde. Velbekomme. Men så snakke... Hvad var det, vi snakkede om? Ja. Du har lavet taekwondo? Nå, jeg var ude at lave taekwondo i går, ja. Så jeg kunne godt mærke det i mine ben i dag, blandt andet. Så, men alligevel, så synes jeg, man er sådan helt fyldt op med glæde. Ja, med glæde. Fordi man er gået videre, og vi er kun fire par tilbage, og nu tænker man bare, det er for vildt, man havde ikke forventet. Om to gange, så er det finale. Ja, man havde ikke forventet, at man ville nå så langt. Og nu er man bare så glad for, at man er nået så langt. Så nu vil man bare endnu mere. Ja, selvfølgelig. Så nu finder og så plus man, det, nu finder kom, man den der energi. Som vi snakker om, hvis vi kunne komme igennem den uge, vi havde med Jive, så kan vi næsten klare hvad som helst. Ja. Altså, det var... Ja. I skulle bare have været der. Ja, det var I ikke. Det skal I være glade for. Men det kommer jo lidt hen til måske, det som du snakkede om før, som vi også fået et spørgsmål om, der. Hvem er os to, der har det største temperament og hisser os mest op? Vi har jo, altså jeg vil så sige ærligt, nu kender vi jo hinanden rimelig godt, men vi er jo aldrig rigtig kommet ud i sådan en situation, hvor
kodet fuldt gang med at pusse over. Nej, det er faktisk ikke. Det synes jeg også, vi har været gode til at beherske os og beherske. Og være lidt professionelle af os. Vi har selvfølgelig været lidt uenige, og vi har været lidt irritable på hinanden. Det kan vi ikke lægge skjul på. Og mange nogle gange. Måske specielt sidste uge. Men med sådan en rigtig temperament i K har vi ikke rigtig været over for hinanden og bevist, vel? Men derfor så kan man godt have en idé alligevel om, om hvordan temperamentet er hos visse mennesker. Nu, når man hvad vil du sige med det? Nå, men altså, nu kommer jeg bare med min vurdering. Ja. Altså, jeg tror, at du er sådan en type, der... Du holder det meget inde i dig. Du kommer ikke så meget ud med det. Så kender du mig. Nå. Okay, ikke over for mig. Ikke over for de mennesker, jeg mødte. Det kan godt være over for dine forældre, at du brager dig ud af, når du så kommer hjem. Er det rigtigt? Det ved jeg ikke, om det er overfor forældre. Nej, ikke så meget forældre. Jo, det vil de nok sige, at jeg gør. Ja. Jeg vil sige, det jeg mener med det, var, at jeg tror, at du er temperamentsfuld. Er du det? Ja. Nå. Meget. Okay. Ja. Når du ikke får din vilje, eller bare kan ja. Rette? Nå. Blandt andet. Det er så utroligt, at du ikke har været temperamentsfuld, fordi du har aldrig fået din vilje herinde. Nej, men det er jo fordi, jeg skal være professionel, jo. Det er fordi, jeg skal Så der, hvor du faktisk har lyst til at springe den her kæmpe bombe, det er der, hvor du faktisk går lidt ind i dig selv og bare bliver sur, hvor jeg bare kan sige, hey, nej, jeg skal ikke sige noget til hende. Ja. Det er det der? Ja. Okay. Hæft, det er sket mange gange. Ja. Hold da kæft. Det kan du bare se. Ja. Så har hun et stort temperament. Okay. Mega. Har du det? Ja. Desværre. Jeg kæmper lidt. Kan du styre det? Ja, det kan jeg godt. Men du kæmper med det, så det kan jo ikke styre det helt. Ja, det kan jeg godt, men jeg kæmper med det. Jeg kæmper med at styre det. Hvem er det, vi kan? Er du sådan en? Du er jo hvad også... Tror jamen, jeg tror også... Nej, jeg tror faktisk... Lige til at starte med, så tror jeg faktisk ikke, du var sådan en temperamentsfuld en, men det tror jeg faktisk, du er alligevel. Det okay. Tror jeg, du er et eller andet sted. Det har jeg set nogle gange, hvor du bliver sådan frustreret og sådan, det kommer det ene med. Okay. Ja, det tror jeg et eller andet sted. Er du ikke det? Jeg vil sige, der skal rigtig, rigtig meget til at gøre mig sur. Men når jeg så først bliver sur, bliver jeg rigtig, rigtig sur. Ja, det tror jeg også, Anna. Det har jeg også fået et indtryk af. Der skal rigtig meget til at gøre mig sur og få mig til over den tærske der, hvor jeg bliver... temperamentfuld og ej, altså selvfølgelig kan man have en dårlig dag, men det kan alle have jo, man er lidt mindre kort og lunt end andre. Men der skal meget til at gøre mig, komme over den tærske, fordi det er lidt så griner jeg bare situationer og sådan noget, hvis jeg specielt har, hvis jeg har overskud og sådan noget. Men når jeg først ryder over den tærske, hvis folk først presser mig ud over den der, så er jeg altså, så er jeg en tækkende bombe, tror jeg. Så bliver det farligt. Når jeg først bliver sur, der skal meget til, så bliver jeg rigtig. Så bliver jeg, og specielt sådan noget som uretfærdighed og sådan noget som ja, men jeg tænker også sådan rent sådan med konkurrence og sådan noget, der kan du godt blive sådan, kan du ikke det? Jo, og nu har jeg vendt mig til det, fordi det, sådan har hele mit liv været næsten inden for danseværden, er det så politisk, og det er så uretfærdigt, altså som noget kan være. Så det har jeg vendt mig til, men det er ikke kun inden for sporten, det er så sandelig helt livet igennem, hvis jeg også bare ser en dokumentar om et eller andet, som er så dybt uretfærdigt for nogle mennesker, hvor nogen, der bare er kæmpe, så bliver jeg bizarre, bare når jeg sidder i min stue. Sådan noget kan virkelig, virkelig pisse mig af. Og så sådan noget med, det er så mig selv, ikke noget med andre personer, men mig selv, hvis jeg ikke kan finde ud af det, og det gælder sandelig også dig. Så der er de to, jeg vil tage fælles. Hvis jeg er lige så præcis ligesom dig, nu er det lidt nemmere for mig i det her, fordi jeg kan finde ud af det hele, hvor du har lidt svært, men hvis jeg kommer ud i et eller andet miljø, kunne jeg forestille mig, hvis jeg ikke lige kan finde ud af det med det samme, eller efter et stykke tid, så kan jeg blive så ej på mig selv. Så, altså, hallo, hvor svært kan det være, og der er du fuldkommen ens. Altså, hvis du ikke lige kan det, efter et par gange, nøj. Ja. Så tænker man ikke altid over, at det kun er mandag, det kun er lørdag. Ej, det man ikke. Vil kunne det med det samme. Ja, det gør du ikke. Så. Men det var sådan lidt, lidt om os. Det, nu kender jeg os lidt bedre. Så don't go near her, and I'm safe. I'm very safe. Så Jesus Christ, nu bliver jeg bange for dig. Så. Men vi er færdige med træningen i dag. Vi har trænet en 4-5 timer, det blev ikke til mere. 4 timer. Ja. Effektivt. Jeg tror ikke, det blev til mere. Nej. Vi har været her i 6 timer, men det blev kun til 4 timers effektiv træning. Det er også kun mandag. Ja. Vi er trætte. Du er træt.
Du er også træt. Ja. Du går rundt og brokker dig hele tiden. Nå jo, jo, men prøv at høre. Brok skal man have lov til at lave, men derfor laver jeg stadig en masse. Tuder. Nu skal du lige... Snakker du om dig selv? Nej, om dig. Nej, du ved ikke, når man siger sådan noget, så putter man meget af sig selv i relief. Så egentlig. Og det vil jeg godt lov til at sige, så når du har været hele dagen. Så når du har været hele dagen. Nej. Altså, jeg har lavet tech front, så... Det er simpelthen så... Tak, nu er du på video igen. Det er skidegodt. Fordi alle folk ude tror, du er sådan en sød lille pige, der ved Miss Danmark og pæn og sød og artig. Jeg kan godt sige dig. Her i træningssalen, og det er næsten været for day one, ej det passer ikke, men efter 2-3 uger ind i forløbet, så begyndte hun sådan at jappe til mig hele tiden, og det har været lige siden. Når hun ikke lige passer nogen dame, det tror jeg også er temperamentet. Det er temperamentet. Når hun ikke lige passer nogen dame, så får sådan en jappe lige i panden eller et eller andet sted. Men så længe de kan se det, så er det fint med mig. Jeg er sikker på, at jeg har alle dem derude, alle BT's læser har jeg på min side. Hold med mig. Nej. Fordi de kan godt regne ud, hvor frygteligt du kan være. Nej. Hej, Malene. Nå. Men vi må hellere flytte nu, så. Ja, de kommer til at smide nu. Ja, der er nogen, der kommer og smider sig ud. Okay. Så det betyder, ses i løbet af ugen. Følg med på dt.dk. Ja. Og på fredag kl. 8. Dejligt et par dage til. Ja. Heldigvis. Farvel. Tudelu. Okay. Adieu.